til at, til at opbygge sig af, men de kan også frigive det til konkurrenterne. Og det er klart, hvis vi tænker om symbiose, så skal der jo helst være en eller anden form for kommunikation, og det er der også. Så konkurrenterne de frigiver noget, der hedder host factor eller host release factor, og det er en blanding af frie, det er i hvert fald, det er også noget, sikkert også noget andet, men det er i hvert